33 år siden lavede Per Kirkeby en film om sin store forgænger, Asger Jorn. Den handlede om Jorns liv og kunst, og blev fortalt de biografiske spring, der blev knyttet sammen af Jorns egne tekster, som Per havde omhyggeligt havde udvalgt, og som han bad mig indtale. Budgettet på den unge Kirkebys film var ikke så stort som de budgetter, den ældre Kirkeby arbejder med i dag. Jeg har lige haft fornøjelsen i denne weekend at opleve hans utrolig flotte udstilling på Tate Modern i London. Nej, i hvert fald var der ikke råd til at gå i et lydstudie. Indspilningen af denne såkaldte voice-over foregik hjemme i vores spisestue på Ternevej på tonemesteren Jan Julers lille nagre båndoptager. Jeg skal aldrig glemme den oplevelse, det var at indstudere og indtale disse tekster. Det var som at opleve Jorn personligt, hvad jeg desværre aldrig havde nået. Det var som at opleve hans egen stemme. Og i dag, hvor Peter Linder og Tom Christoffersen fejrer indvielsen af denne flot restaurerede jorngård her på Læsø, forestiller jeg mig, at det måske ville være en god idé at forsøge en gentagelse af denne oplevelse. Jeg valgte teksten til en tale Jorn holdt, da han i september 1953 skænkede to værker til Silkeborg Bibliotek. Den indeholder foruden det konkrete, synes jeg, et billede af en uimodståelig personligheds usentimentale syn på taknemmelighed og det at give gaver, og eksempler på hans kontroversielle opfattelse af kunst og eksistens. Her kommer den. En tale, der holdt ved overdragelsen af hans billeder til Silkeborg Bibliotek. Og Jorn han siger, i anledning af overdragelsen af mine dekorationer til Silkeborg Bibliotek og til byen, vil jeg gerne have lov til at omtale baggrunden for dette projekt. Først vil jeg bemærke, at disse billeder ikke er skænket byen af taknemmelighed. Tværtimod. Det er ikke en betaling for en udvist venlighed fra byens side. Det eneste, jeg overhovedet har at takke byen for, er, at de vil overtage min kunst på et så ærefuldt sted. Jeg kan med fuld ret kalde dette en favorisering, og min taknemmelighed er dobbelt stor, fordi den favorisering, der er blevet mig til dels fra Silkeborg, lige netop er faldet på dette punkt, som er det eneste, der interesserer mig. Min kunst. Det forholder sig sådan, at kunst ikke kan betales. Dels fordi der ikke findes midler, der økonomisk dækker en kunstnerisk præstation, og dels fordi et kunstværk i og for sig overhovedet ikke har nogen værdi. Dette sidste kræver måske en forklaring, og det må blive den, at intet billede, hvor godt det end forekommer os, i sig selv er andet end nogle kemikalier smurt ud på en flade. Værdien i kunstværket ligger nemlig i tilskueren. Og et billede har ikke større værdi end de sjælelige og åndelige kræfter, det vækker til live i tilskueren. Jeg ved, at nogle silkeborgensere, der ser mine billeder, vil forblive uberørt af min kunst. Ja, adskillige vil endog føle sig ubehageligt berørt af mødet, er med synet af disse farveklatter, fordi de ikke siger dem noget. Nogle af dem vil tige, andre vil tale. Men netop denne viden, og fordi jeg ved, at disse mennesker er kunstens eneste kriterium, er jeg taknemmelig. Jeg er taknemmelig, fordi der alligevel er nogen, der vil se noget i det, jeg har fremstillet.
Når jeg vil forklare, hvorfor jeg har valgt at give disse billeder netop til Silkeborg, er det nødvendigt først at forklare en lille filosofisk distinktion, der eksisterer mellem det, man kalder anledning, og det, man kalder årsag eller grund. I anledning af, at jeg har boet her i byen nogle år og nydt godt af den sociale institutioner, og derfor vil vise en modydelse, er ideen til disse billeder opstået. Et hvert menneske har i sig en trang til at manifestere sin styrke og sin kunnen i sine omgivelser. Og jeg har været så heldig efter en sygdom at være en af dem, der kunne komme i gang igen. For at demonstrere denne almene aktivitetsvilje, for at tilfredsstille noget i min selvhævdelsestrang, kan jeg sige, at disse billeder umiddelbart er opstået. Skulle disse billeder, der i værdi kunne opveje det krav, der stilles samfundet, måtte deres værdi være varende, for mange mennesker såres i livet og rejser sig kun med andres støtte. Så langt når jeg ikke. Og det har heller ikke været min hensigt, for bag den umiddelbare anledning til mit arbejde ligger et opgør med min fortid, som direkte afspejler sig i disse billeder, og som repræsenterer den egentlige årsag til deres opståen. Jeg har ikke kunnet glemme, mens jeg arbejdede her med, at netop disse pladser, hvor de er anbragt, engang blev projekteret til et dekorativt arbejde, udført af min første læremester i kunsten, maleren Martin Kålund Jørgensen, og jeg føler, at jeg netop ved at gøre dette arbejde, som man ikke var rige nok til at lade Kålund Jørgensen udføre, har hævdet en kunstnerisk arv på et tidspunkt, da en økonomisk basis af ydre og af kunstlivet uvedkommende årsager blev mig tildelt. Dette dekorative arbejde havde Kålund Jørgensen projekteret som en billedverden, inspireret af Johannes V. Jensens myter. Og når mine billeder er opstået under betegnelsen værker af den stumme myte, falder dette på en mærkelig og uventet måde i tråd med dette første projekt. Når jeg dog har benyttet ordet stumme myter, er det af den personlige grund, at jeg mener, at billedkunstens forhold til mytedannelsen må være stum, altså ikke illustrerende. I denne egen af Jylland, hvor mytens liv har vokset stærkest og er bevaret dybest fra årtusinder, her hvor jeg stammer fra og har oplevet rigdommen i folkets fortællende fantasi, her vil jeg sætte et mærke netop for ordets anonyme kraft. Ikke for en enkelt myte. Ikke for en enkelt mytekreds. For Eddaens, helteeventyrets, ja måske endda i særlig grad Kalevalaens myter, som har inspireret mig på samme måde som myten, der skabes i det fortælleglade folk i dag. Saftigt og frodigt. Man forstår, at jeg gerne knyttede disse intentioner til et bibliotek. Men når jeg netop valgte Silkeborg Bibliotek, skyldtes det ganske specielle grunde. Her fandt jeg som ungt menneske første gang vejen til den store verdens kunst. Ja, jeg kan sige, at det var her min beslutning og vished og mit kunstneriske kald modnedes og udvikledes. Med den inspirerende begavelse, hvormed overbibliotekar Peder Nielsen har opbygget dette bibliotek, har han også været med til at forme mig og give mit liv det retning. Man ser derfor, hvorfor det naturligt blev her, jeg søgte tilbage for at udtrykke mig. Om end vi kommer vestfra, kan jeg dog sige, at min mors slægt stammer fra denne del af landet. Og derfor er min mor og hendes slægt så nært forbundet med disse opgaver, jeg her har sat mig. Jeg sagde før, at jeg i disse år ligesom har gjort op med min fortid.
har holdt status over det forbigangende, og jeg er kommet til det resultat, at regnskabet bagud aldrig holder op. Jeg derfor, sammen med min ven Johan V. Jensen, søgt at samle det hele i disse kompositioner og undrer mig endnu over, hvor meget musikken kan give maleriet, når taktstokken ligger i en mesters hånd. Jeg vil endog indrømme, at disse arbejder næppe ville være blevet fuldført, om jeg ikke havde kunnet støtte mig til Johan V. Jensens hjælpsomhed. Hvorvidt der er grund til taknemmelighed i den anledning, skal det være usagt. Hvorvidt jeg har grund til at være taknemmelig over for min mor, fordi hun har kæmpet for min og mine søskendes eksistens og fundet sig i vores udskejelser, skal jeg heller ikke udtale mig om. Jeg vil heller ikke takke bibliotekar Nielsen, eller byen, eller nogen som helst, lige så lidt, som jeg ønsker tak af nogen. Jeg har altid været et utaknemmeligt menneske og siger for øvrigt, at danskerne i almindelighed takker mere, end de har lov til. Jeg vil blot påpege, at de blandede følelser, der bevæger sig i vort indre, altid er jordbundne, altid er lænket til den grund, hvoraf vi er vokset. Og dette kan jeg sige uden at lyve, at jeg har uhyre mange følelser, af alle slags, en rigdom af følelser for alt dette, som her er knyttet til Silkeborg. Asger Jorn, den 10. september 1953. Værsgo.